Ser det ikke spændende ud? Det vil vi rigtig gerne være en del af. Så derfor har vi valgt, at vi vil rejse ud med MAF og gøre en forskel. På søndag den 11. juni efter gudstjenesten vil vi rigtig gerne fortælle jer alle sammen mere om, hvad det er for en organisation, vi skal arbejde for, og hvorfor vi tager afsted. Husk at tilmelde jer på den her e-mailadresse eller sende en sms. Så er der nemlig frokost. Vi ses på søndag. Vi ses.